Nu har jeg spurgt mine drenge, og de har alle sammen svaret nej, så jeg kan med sikkerhed sige, at det er ikke nogen af dem. Ja. Yeah. Hvad siger sådan et håndtag herovre? Niels Malmros har lavet en ny og pragtfuld film. Kundskabens træ. Om den tid, hvor alt det dejlige begynder. Hvad i alverdens rige og lande laver du dernede? Det var fordi, jeg tabte med det viskelæde. Du skal aldeles ikke sidde og viske nu, det ved du udmærket godt. Hvem kan tegne den mest sjovle tegning? Nu skal I bare se her. Her flyver to måger. Her er et krat. Den tid, hvor man ikke har andet i hovedet. Ja, de det kan der ikke være tvivl om, hvordan det skal honoreres. En film om den første store kærlighed. Kundskabens træ. Hør hvad min far han siger? Nej. Han siger, at hvis jeg gjorde en pige gravid, så skulle jeg ikke regne med at få nogen støtte hjemmefra. Hvad? Ja. Elin, du understår dig i at tage mod gaver fra de store drenge, eller nogen som helst andre. Du må være så god at aflevere den tilbage igen med det samme. Det kan jeg da ikke, når han er rejst. Ja, det er jeg fuldstændig ligeglad. Ja. En følsom, fascinerende og rørende morsom film. Jeg har glemt mine badebukser. Så må du bade med bare røv. I to år har Niels Malmros fulgt filmens unge hovedpersoner gennem livets sværeste og skønneste tid. Juhu! Sådan er jeg ikke. Hvordan? Sådan som du siger. Og så kan man jo altså også være lidt for meget om, som er drengebekendtskaber. Hvorfor er Helge ikke god nok? Fordi han er den ledeste dreng i hele klassen. Nej, men det kan jeg ikke hjælpe dig med. Det må du selv klare. Det har du selv rodet dig ind i. Jeg tog lige nogle øl med for at sætte en skub i ting. Elisabeth, sluk lyset. Hej, Mona! Det er min øl! Den består af en slat whisky, lidt gin, lidt cognac, lidt portvin og et halvt glas rødvin. Jeg tror, den vil smage helt godt, hvis du også kommer et cigaretskod i. Kundskabens træ.